I 2020, der kører rigtig mange ting på chips. Det er ikke sådan nogle kartoffelchips her, men mikrochips. Kommer så meget i dine telefoner og din computer og sådan ting. Og problemet er... jeg tykker lige munden. Kan lige køre en intro. Og problemet er, at mange af de her chips er sindssygt svært at få fat i lige nu. Og det gør bare, at det har en kæmpe indvirkning på brugtmarkedet. Fordi jeg har flere produkter lige nu, der bare stiger i pris. Og det er jo meget smart, hvis du skal sælge dem. Men hvis du skal købe dem, så er der nogle ting, du skal være opmærksom på. Så den her guide er både til dig, der skal sælge og gerne vil tjene lidt ekstra. Og dig, der skal købe, og hvad du skal være opmærksom på. Mikrochips er i alle mulige elektroniske produkter. Lige fra vores mobiltelefoner, til vores spillekonsoller, til vores biler. Og ikke mindst i vores mikrobølgeovn. Så der er altså rigtig mange produkter, som bruger de her mikrochips. Og fordi mange af de her fabrikker i Kina og i Taiwan har været nødt til at lukke på grund af den her store globale sludderrest, vi alle sammen lige har været påvirket af, så har der været en mangel på de her mikrochips. Men som alting, så er der jo bare flere faktorer, der spiller ind på, at de her mikrochips mangler. Og inden I slagter med ned i kommentarsporet, om at det ene, det andet, det tredje, så er det vigtigste at bare forstå, at det har påvirket vores samfund, og det har påvirket brugtmarkedet især. Men der er flere ting at nævne. Det er, Apple har fået fat i mange chips til sig selv, som gør, at Sony ikke kan få dem til deres Playstations. Der er en forstoppelse nede i Suezkanalen, som gør, at hele verdens forsyningskæde bare er total. Og det gælder både på mikrochips, men også bare på ostehøvler og cykelhjelme. Og derudover så har vi en fabrik nede hos Samsung, der er brændt, som producerer de her mikrochips. Og kombineret med, at mange arbejder hjemme, og vi alle sammen gerne vil opdatere vores tech. Der er kommet nogle nye lækre spillekonsoller, som skal bruge mikrochips. Der kommer en ny telefon fra de store firmaer hver halvår nærmest. Så er der bare ikke lige nu nok mikrochips til, at alle kan få et nyt device med mikrochip. Og det betyder, at brugtmarkedet lige nu boomer. Desværre ikke med mængder, men mere i priser. Hvis man ved noget om udbud og efterspørgsel, så kan man jo godt regne ud, at det ikke helt kommer til at hænge sammen. Så derfor så er der nogle priser, der stiger nu. Det er på brugte biler. Det er på brugte telefoner. Og især de lidt billigere telefoner, fordi producenter som Samsung lige nu siger, at de ikke vil prioritere deres billigere modeller og putte mikrochips til dem, i stedet for at putte dem i deres dyre modeller. Men så betyder det, at de her billigere modeller bliver flere penge værd inde på brugtmarkedet. Udover telefonerne, så er brugtbilsmarkedet også påvirket det her. Brugtbilsalget boomer faktisk lige nu. Det er selvfølgelig ikke helt nede i skraldekasseafdelingen, at priserne bare stiger. Men i USA har man set tendenser med, at brugte biler af bestemte bilmodeller er dyrere nu, end de var, da de blev købt for ny. Og så spilkonsoller. Det er jo ikke nogen hemmelighed. PlayStation 5 er stadigvæk som en introvert til en julefrokost. Ikke til at finde. Så derfor er det jo igen den gamle sang, som jeg altid står indenfor her på Debas Tech Tips. Køb brugt, hvis du gerne vil opgradere spilkonsoller derhjemme. Fordi lige nu, der kommer du nok til at vente lidt lang tid på PlayStation 5. Priserne på PlayStation 4 ligger i øjeblikket på mellem 8 og 1500 kroner for de billigste inde på DBA. Så man kan altså stadigvæk godt nu at lave en god handel. Så hovedpunkten er, bliver der arbejdet på det? Ja, det gør der. Kommer det stadig til så lang tid? Ja. Ønsker jeg mig stadig en PlayStation 5 julegave? Ja. Det var DBA's Tech Tips for den her gang. Vi ses. Hej hej. Må jeg få en? Ja. Ja. Cool. Det er meget fedt.